bliver folk hurtigt dømt på, hvordan de går klædt på for eksempel skolen eller arbejdet. Og der må jeg klart sige, at ja, man bliver meget dømt på, hvilket tøj man har på, og især hvad det hedder. Rigtig mange unge mennesker går jo op i nogle mærker, som alle kender. Det skal helst hedde noget, og det skal helst være noget, der er en eller anden vis hype omkring. Det vil sige noget, som måske ikke alle kan få fat i. Det kan være noget, der bliver lavet limited edition, få stykker. Det kan også være noget, hvor prisen er så høj, hvor er rigtig mange simpelthen ikke har råd til at være med. Og så derfor så vil jeg sige, at især både i skolen, men også på arbejdet, der kan man faktisk godt risikere at blive drillet eller mobbet, især på skolen, hvis man ikke har det rigtige tøj på. Især hvis man har en helt anden stil end alle de andre har, noget der måske ikke er moderne, så kan man godt risikere, at jeg faktisk blev behandlet rigtig dårligt. Det næste spørgsmål er, hvad med folk, der ikke interesserer sig for modetøj, bliver de dømt? Og det er egentlig sådan lidt, kan man sige, jeg har svaret lidt på det med et andet spørgsmål. Man skal være en meget stærk person, hvis man ikke skal blive drillet eller dømt på det her. Man skal virkelig være en person, som står fast og i balance med sig selv, fordi ellers så er der rigtig mange af ens kammerater, og også på arbejdet, som simpelthen kommer hele tiden med nogle små hints eller nogle små bebrejdelser og siger, hvad det der, det er sgu noget gammeldags tøj, du har på, det er ikke særlig smart. Hvorfor har du ikke det nye på? Hvorfor har du ikke de nye sko? Hvorfor har du ikke den nye trøje på? Så jeg vil sige, i rigtig mange tilfælde, ja, desværre, så er der rigtig mange, der faktisk bliver lidt på forhånd dømt for, hvis ikke de lige har det på, som er etiketten lige nu her. Næste spørgsmål er, hvorfor skal tøjet være så dyrt, og hvorfor er det, at folk går så meget op i det? Jamen, allerførst så vil jeg sige, at grunden til meget tøj er dyrt, det er jo simpelthen fordi de her store huse i udlandet i verden går ud og brander produkterne, og den branding, der koster rigtig mange penge. Så det vil sige, at de her penge, som de bruger, det er mange millioner, mange 100 millioner, måske flere milliarder, nogen bruger på at brande sig. Der er kun en til at betale i sidste ende, det er kunden. Men får man skabt den her hype omkring produktet, og man ligesom får skabt et navn, som folk siger, og jeg har det her på, så er jeg lidt mere end alle andre. Så er jeg sej, så viser jeg, at jeg har styr på tingene. Jeg viser, at min mor og far, hvis det er dem, der betaler, også har økonomien i orden. Og det handler meget om at signalere det rigtige udadtil, at man ligesom er med på den store klinge. Og hvorfor går folk så meget op i det? Jamen det er jo noget, der er skabt gennem rigtig mange generationer af tøj. Det er en vigtig ting. Det er noget, som vi kan jo godt lide, når vi skal ud et sted, kan vi jo godt lide, at folk kommer hen og siger, nej, hvor ser du godt ud, det der tøj, hvor er den kjole, du har på, eller den blæserjakke, eller de jeans, eller de sko, du har på. Hvor ser det bare flot ud til dig. Du ser sgu godt ud. Det kan folk godt lide at høre. Så det er jo noget, der er blevet, kan man sige, blevet opreklameret gennem mange generationer. Og så er der jo også sådan, at vi alle sammen, vi kan jo godt lide, når der kommer nogen og roser os for det vi har på. Så det er en meget vigtig ting. Næste spørgsmål, er det rimeligt, at modetøjet er så dyrt nu om dagen? Og det kan man selvfølgelig sige nej til, men der er jo faktisk også en del, blandt andet Hennes & Mauritz og Zara, den italienske kæde, som faktisk laver rigtig fede modevarer, modeting, som ikke koster ret meget. Men det er jo ikke et navn, det er jo ikke brandet på et navn. De bruger selvfølgelig også penge på markedsføring, men de sælger volumen. Så problemstillingen er jo selvfølgelig, at der er mange, der har det. Og derfor, så kan man jo sige, at man kan godt få billigt tøj, men meget af tøjet, det koster mange penge, og det handler om at skabe en hype omkring produktet. Og så kan man også sige, at
det er vel egentlig ikke rimeligt, men når folk nu betaler for det, så er der jo mange firmaer, som siger, at vi vil hellere positionere os i et højere target, det vil sige nogle price points, hvor tingene er dyre, for så tjener de også flere penge. Så der er jo også økonomi med det her. Næste spørgsmål, hvorfor er det de kendte, der bestemmer, hvad der er inde? Og de kendte har jo også fundet ud af, at i og med, at de har skabt sig et navn via måske skuespilleriet, eller de er sangere, eller basketballstjerner, eller hvad pokker de nu er blevet kendt for, så ved de jo godt, jamen vi kan lave en masse penge på det her. Vi kan bruge vores navn, vi kan brande vores navn i noget tøj osv. Og så bliver de jo også, tit og ofte, så bliver de jo sponsoreret af de store firmaer. Hvis ikke de selv producerer eller laver noget tøj, så bliver de jo sponsoreret af de store firmaer, som faktisk giver dem tøj gratis, og mange af dem får faktisk penge for at gå i det her tøj. Så det er en forretning. Så derfor har de en stor indflydelse på, hvordan moden og vej den bevæger sig. Og modehusene går ud og vælger de her kendte personer ud med omhu, så de passer lige præcis til deres koncept.